Jeg har ikke så meget at sige andet, end at jeg glæder mig sindssygt meget til det her. Vi har en masse bumser personer, der skal forsøge at lave noget mad. De skal lave tomato host, og det er et koncept, der bare er genialt, når man sætter de rigtige personer sammen til det. Og vi har Daniel Klink, Peter Sarkowski, Madsen Dating. Var der noget mere? Var der flere? Det tror jeg, der var. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Det finder vi ud af. Lad os hoppe ind og se. Det er så Sarkowski, der skal ud og lave mad. Så han bestiller vel udefra eller sådan noget. Jeg har tvunget mig og mine bedste venner, Madsen Gaming. Okay, så rammer den med. Okay, hold da op. Efter alt, vi har været igennem, så tager man en paddelstjerne som bedste ven, åbenbart var det sindssygt. Peter Sarkowski og Jonas Drøjer. Drøjer? Ja, okay. Snapchat-gud, det kan man godt kalde ham. Til at holde en middag for hinanden. Middag, hold mad! Vi er nok umiddelbart Danmarks mest håbløse og uduelige mennesker i et køkken. Jeg vil sige, det er godt ramt. Jeg er selvfølgelig en sand Gordon Ramsay, så det havde ikke været godt at have mig med. Sådan, det er sådan ingredienser, jeg aldrig har arbejdet med i mit liv. Er du nu at stoppe mit fucking tomatpuré, mand? Jeg synes, du er en lort, mand. Så nu skal vi konkurrere under det. Og de laver faktisk maden. Men der er også underholdning. I de næste 4 videoer besøger vi alle gutternes hjem, hvor vi efterfølgende skal rate aftenen på en skala fra 1. Og der er simpelthen en af dem, der bor i 1940'erne. Okay, Johannes, han har også cooket, kan man godt se. 1 ud af 10 på maden, det kan godt være drøjer. 10 i 3 kategorier. Maden, værtskabet. Okay, bøf, modigt. Underholdning. Han er jo inde på dårliglight.com, så han får den her. I dagens episode er vi inviteret indenfor hos min gamle roommate Peter Sarkowski. Åh ja, de har boet sammen. Jeg er dagens vært, Peter Sarkowski. Kom indenfor. Eller rettere sagt, inviteret ind i hans mors lejlighed. Velkommen! Okay. Og de andre kommer samtidig, simpelthen. Skal jeg tage den for dig? Må du godt tage. Det er her, vi skal spise, dreng. Der bliver fedtet. Jeg er ligeglad. Her går bare noget drik. Yes, jeg har ude i køkkenet. Jeg mangler et tema. Jeg mangler Sarkowski, der sørger for kostymer for ligesom at sætte en vibe. Det havde jeg gjort, men jeg fik ikke nogen invite. Sæt jer ned. Tror du, Peter, han kan finde ud af at lave mad? Nej. 100% ikke. Det men det kan han sgu da heller ikke. Det er der ikke nogen af dem, der kan. Der er mad om 15 minutter. Hvis ikke er der senest kvart i, så er der... Men det er vel 3 retter? Ja. Vi skal faktisk have prosetta til forret. Prosetta? Okay, kan du ikke forret? Hvad hører det? Altså, sagde han ikke bare prosetta? Prosetta, ja. Vi skal have prosetta. Peter laver mad. Den er sikker nok. En fest, der kan gå. Så at sætte Peter i et køkken, det er måske noget, der kan starte 3. verdenskrig. Til hovedet, hold. Der skal vi simpelthen... Der er ikke høj krav. Banæsburger med sådan små fries ind i. Jeg har set ind i burgeren. Umut lave dem. Og så til det særligt skal jeg have den lækre Otello-lavkage. Købte en Otello-lavkage. Som købt, ja. Jeg kunne simpelthen ikke magt at lave. Også banæsaucen, den er sgu også købt. Ej. Ved du hvad? Jeg rater det fuldt ud. Jeg rater det fuldstændig. Nej, der købte i forvejen, ikke? Jeg har set, jeg siger til drengene, at jeg har lavet alt. Jeg har styr på det. Ja. Nu er det faktisk, det er første episode, der er. Med Peter i halvandet år. Eller det er faktisk overhovedet ikke sjovt. Det er tragisk. Ja, præcis. Men mig i køkken, så har jeg altså den her med mig. En brændslukker, hvis det nu går helt galt. Som Dingo nok også ved, han har måske også sagt det lidt. Jeg er ikke det bedste i køkkenet. Så nej, Peter kan ikke lave mad. Nej. Ingen forventninger. Nej. Så Peter kan kun overraske. Og imens det er rigtigt. At lave forretten, udforskede vi lejligheden. Jeg fandt Peter. Nej. For at vise, at er han grim som barn? Nu, men også var grim som barn. Okay. Efter en hamster. Som lille bliver okay, Colgate-smilet. Prøv lige at filme. Har du skidt i bukserne? Nej. Jeg står med ham her, sådan her. Og så kommer lort ud af. Jeg må sige, drøjer. Og men det kunne ikke ske for andre end drøjer. Jeg har brugt sig for legit 10 minutter siden, inden jeg kom. Han har også købt min største store mand, ikke? Altså, de ser bedre inden jo. Manden render rundt i hvad? Hugo Boss? Ja, Hugo Boss kunne også. Eller Armani, eller... Armani, det er helt prøver han at roast Madsen for at købe dyrt tøj, drøjer. Jeg kan lide dig, men den er... Den vender du ikke på. Jeg har gættet ikke, går jeg. 4 modne tomater. Hvordan gutterne ikke er blevet større med de substrømme? Altid smag på råvarerne. Altså han har kun købt færdiglavede ting. Han har kun købt en færdiglavede sandwich. Så jeg ved ikke, om han ved, hvad sådan ingredienser er. Jamen der er nok fortsat trend. Jeg tror, han ved hvad. Krofthakket basilikumblad. Ja, det må være det. Altså, jeg er enig i det content og sådan noget. Jeg tror 100% jeg havde sådan forberedt mig på forhånd. Sådan lige prøvede at lave det bare en enkelt gang, så jeg vidste, okay, det her, det kan jeg godt lave. Men det er ikke lige så sjovt. Det er altså ikke en haj i køkkenet. Det må være hans mormor. Jeg ved ikke, om jeg ses Peters mor. Nej, hun er død, bro. Derfor, hun var ikke død her. Min mormor også død, men det griner vi ikke af. Hvorfor er det, hun griner min mormor? Vi skal ikke kalde det her. Jeg griner af min mormor. Nej, og hun var altså en flink dame, vil jeg sige. Nej. Jo, sådan er det. Kan man ikke også servere sådan noget ovenpå en prosciutto? Det er det, man gør. Altså ikke koppen vel, men... Nej. Bare sætter koppen overfor. Fra det sekund Peter træder ud i køkkenet, så er det ligesom et helt nyt univers for ham. To små finhakket fedeløg. Men to små, det er jo bare... Fedeløg, okay. Det jeg er spændt på, det er faktisk, om Johannes kommer til at hjælpe, fordi Johannes er faktisk lige sådan i et køkken. To af dem her, så. Det er jo ikke en hel en. Det er jo ikke en hel en af dem.
Det er det ikke. Nej, det er det ikke. Godt nok. Jeg skal lige... Det havde været så sjovt, hvis han bare havde proppet to hele hvidløg i. Og så serverer han en PlayStation 3 til mig. Prøv at kigge. Hvad laver vi? Jeg sagde det. 2000. 2000. Jeg sagde det nu 40'erne. Han siger 0. Hvad synes vi om Peters værtsrolle indtil videre? Jeg har ikke noget vin i glasset, jeg går rundt med lige nu. Præcis. Jeg har ikke... Underhold. Jeg har ikke noget drik. Serviceniveauet, det bliver ligesom hans udseende. Tragisk. Ja, det kan vi jo svare allerede. Det er lort jo. Lige noget drik. Udover vi har været her en halv times tid, og vi er kamptøj i halsrøret, vi har ikke fået noget at drikke. Halsrøret, altså. Er det okay? Er noget, jeg mangler? Nej. Ved ikke, hvad fanden jeg... Ja, den her... Jeg aner ikke, hvad fanden jeg... Jeg skal med det egentlig. Han kom ind, sagde hej, flashede sit Rolex-ur, og så gik han. Og så gik han igen. Sagde lidt, der skulle gå et kvarter. Ja, nogle snacks, nogle nødder, et eller andet. Altså, skært, man. Jeg er ved at sulte ihjel. Det er også bare en mand, der skal have 10.000 kalorier om dagen. Jeg hører drenge sidde og kline derinde. Det er fucking lort. Jeg håber, det bliver bedre, fordi så ligger vi bare bedre på skalaen. Pinden skærer fladen på brødene med olien og grill eller rest brød på begge sider. Bare han fatter jo ikke en skid. Hvad der er fuck det der? Laver vi det på mig noget? Altså, hvad er det for en... Også fordi, det her var jo det nemme, var det ikke det? Det er noget grimt lort. Og kan vi lige prøve at hænge jaten på? Og det... Skulle det ikke bare være noget brød med nogle smørelser eller en topping? Som ikke engang er Peters. Det er altså det her smurt ting der, vi sidder og sviner til. Ja. Det der, det kunne godt være gået galt. Men fuck det, det er lige meget. Der er en ret vild præmie til vinderen. Det siger jeg, det siger jeg altid. Og man får ikke en skid, mand. Jeg mener det, jeg har skabt en præmie. Og man får faktisk præmie. Du får en eller anden vinflaske til 89 kroner eller et par sko. Tomaterne med resten af olien med hvad fuck snakker du om, mand? Det bliver jo, det her, det er jo helt hovedløst. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvad er det, jeg har sagt ja til, mand? Jeg vil gerne lige have en timer på, hvor langt vi er inde. Det er der går en halv time. Okay, en halv time. Nu er de her projekter altså inde. Okay, jeg ved ikke, hvor lang tid de skal have. Cirka 12 minutter. Projektere. 180 grader 12 minutter, så er det godt. Det er jo mere beskidt af mormor, det her, man. Gutter, skål i vand. Det er faktisk bare Peters forældres lejlighed, de var sviner. Men jeg ændrer den tallerken til dig. Der er mit Rolex-ur, det er så god tid. Kan man bede med rent glas eventuelt? Der var lige minde på den der. Han er Peter nervøs. Lige nu er han sat i en situation, hvor han bare er utryg. Men hvorfor laver han en ret, han aldrig har lavet før? Ja. Det er det, jeg skal lave i morgen. Jamen, han har jo ikke lavet nogen ret. Han kunne ikke finde ret, han lavede. Han har aldrig lavet en ret. Nej, okay, det er selvfølgelig en good point. Sige, vi kom på til, efter vi er kommet ud af ovnen, eller hvad? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det frygtede jeg også for, at han ville poppe det på inden. Bare for en protest, for der ikke er noget at drikke. Har han stadig? Jeg troede, han var inde for at fylde deres glas op. Nu skal jeg noget. Jeg er egentlig vant til smag. Men lad os se. Ved det egentlig godt, hvad vi skal have? Nej, du ved ikke skid. Du har ikke glad. Han har ikke lavet menukort til dem. Det er det første, det skal. Gæsterne skal ankomme, og så have et menukort. Han kigger på kameraet. Hvad var det, det hed? Hvad er det, vi skal have? En bruschetta. Der er lidt hvidløg. Det skal du sige ja. Tomater, salt, peber. Der er lidt til dig. Det værste er, at jeg får en pisse lækker ud, Peter. Jeg er jo ikke giga fan af tomater. Ja, tag det her pisse, hold din kæft. Det er altså en god vært. Ja, det dufter sindssygt. Det dufter af okay. Rigtig, rigtig god hvidløg. Nå, så kommer der noget drik. Wow. En tysk vin fra 29 kroner. Den er altså ikke tysk. Kigger bare hen på vineksperten derovre. Jeg tror det. Ja. Stærkt. Jeg frygtede også, at der var en, der skulle have den i øjet, men det var der ikke. Ja, jeg er godt nok også tørstig. Jeg tager lige på det to. Hvad du har lavet med vinglasset? Ja, det er fordi, vi har produceret, fordi jeg ikke har noget drik nu. Det er også sygt. Vi har noget Faxi Free ved sådan en, noget Pepsi Max. Det kunne faktisk være rigtig lækkert med noget drik. Generelt. Har du noget drik, jeg jo? Jeg har faktisk til mig at sige, at jeg det er godt samlet. Fordi at det er virkelig flot, og det, hvad er det brændt basilikum eller noget? Det er også flot. Nå, men velkommen til. Det er måske sådan noget, der bare skulle have været på efter. Helst ikke sige. Og bon appetit. Nå, må vi spise? Du spiser bare. Bestik eller ej, det er fucking i meget. Er det nu, jeg skal sige, at jeg ikke kan lide tomat? Kan du ikke det? Nej. Fedt dyr, hold kæft. Det er sygt, han siger det nu. Men det kan jeg faktisk heller ikke. Så havde jeg fået det serveret, så er sådan, der er godt nok meget tomat. Peter, det smager lækkert, og det er godt det er stegt og god hvidløg. Ej, jeg har ikke dårlig over, at du bare går rundt og filmer. Skal jeg bestille en burger eller sådan noget? Det er god stil. Så synes jeg, det er godt klart, at han spiser hele på et minut. Jeg var så lige tomater. På den her måde kan jeg gøre det. Ikke hvis de var helt kolde med sådan ristede tomater. Har du hørt det, Peter? Og det er der ved. Han kan ikke lide tomater normalt, men på den måde, du har lavet dem. Ja, har du formået? Det er virkelig kompliment. Pandemarker mig. Men hvor er man også speciel, hvis man kun kan lide Peter Tarkovskis tomater? Selvom leveringstiden var det lang, så tager du op, at det smager godt. Vi vil gerne vide lidt om verden. Hvad laver verden? Altså, det har jo... Han gambler. Jeg er pædagogstuderende.
Ej, okay. Er du ikke færdigvandet? Er du ikke færdigvandet? Nej, jeg tog den om. Hvad, tror jeg, kan du ikke lide mad eller hvad? Ja, fuck, laver du sæt dig ned og spise din mad? Hvad er det for noget verdens? Ja, det var sindssygt. Vi har noget mere vin i glasene, end inden I skal have hovedretsvinen. Det er okay, jeg har sagt. Er du sikker, fordi du... Hold kæft, du brokker før. Til hovedret er Peter gået ja. Han vil lave en... Jeg kan lide, han starter fint ud. Skal jeg tage jeres jakker? Du ved, der gik 15 sekunder, når du tager på hovedet. Den burger kommer ikke til at se sådan der ud. Det er 10.000%. Den der burger ser vanvittig ud. Hjemmelavet for tyrestegte pomfritter indeni. Det kan han jo ikke. Han kommer til at brænde sig selv. Det er steakburger. Her, det kan godt være, jeg skal lave faktisk flere kartofler, imens panden bliver varm. Hvad fanden er det, der sker i stuen? Der er simpelthen, der er fest. Altså, hvad er det, jeg hører på? Det er en copyright strike, det er, hvad du hører på. Bare vent til jeg kommer hjem til deres lejlighed. Jeg smadrer den. Se, det er også bare... Glæder dig til næste afsnit, drenger. Igen, jeg er faktisk glad for, at jeg ikke er med, fordi der var nogle af de her mennesker, jeg ikke skulle lukke ind i min lejlighed. Der er muligvis tre af dem, og drøjer jeg velkommen. Resten skulle holde sig væk. Imens Peter skærer kartoflerne, har han glemt alt om, at han allerede har tændt panden på fuld skrue. Burgerbollen, den tager på panden. Ui, den er bare... Ej, for helvede. Nej, udsugning. Fuld. Han har ikke engang tændt den før. Nej, jeg kæmper. Nej, jeg kan slet ikke. Nu er det stresset, jeg kan med. Den får helt lort. Det var meget smør, men der skal jo også smør til, jo. Nej, det ser low-key ulækkert nok ud. Der er jeg sgu selv glad. Så lader jeg benedet. Men han har ikke lige spurgt, hvordan, om det skal være medium, medium rare. Du har fået vendt bøfferne, kan jeg se. Ja, bøfferne er vendt nu her. Nu ved jeg, at... Oh my god, det var bare... Den der, den sagde stadigvæk mu. Den var ikke engang helt død. Oh my god. Han har snakket meget med hans mor. Altså, da vi kom ind ad døren lige før, der fløj han rundt, og hans mor var i gang med dit og dat. Og husk nu, det her er en tefalpande, så du skal ikke skrave det af med gaflen, og så ødelægger du det hele. Det er godt, Johannes. Ja. Det er så godt redigeret, Johannes. Det får du. Altså, Peter fatter ingenting. Man skal tage lidt af gangen, for ellers så bobler det bare overalt. Ja, vi går på ferie. Okay. Nej, det kan jeg måske ikke. Det, det klarede han okay. Oj, også her. Det går jo galt. Hvorfor bruger han en ske? Han er jo decideret dum. Ah, det tror jeg kraftedeme ikke, det var. Det er godt, jeg har toiletpapir. Der røg sgu banæs overalt over. Mor. Ej, der sker for mange ting lige nu. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Jeg er helt i chok. Altså, jeg ved ikke, om man choker, men jeg kan lave mad, mand. Nej, gør sgu ikke. Skal jeg så se de daglige pis nu? Ja, undskyld. Det er også en måde at reklame for sig selv. Åh, for helvede. Altså, han... Seriøst, dummer en lort. Ja, ja, præcis. Det, jeg håber allermest, ikke? Det er, at de andre drenge, de har det ligesom mig. At de ikke bare slapper af. Altså, jo, nu slapper de af, men det er deres tur. Ja. Hvornår bliver jeg lidt brændt? Det kan være, det fordi... Jeg håber, de roaster deres, de der bøffer der. Hvad er det, Johan? Du kunne bare stege mindre gang. Om 5 minutter. Det er en mulighed. Hovedret, og det var 5 minutter. Fede dyr, sæt dig ned. Så er der beef. Jeg finder til lyset. Hov, jeg skal lige huske maden. Fuck. Shit, man, han bor bare i Buckingham Palace. Desserten har jeg jo styr på. Den er jo bare inde i køkkenet. Det er en hotellolag. Det er jo klart, han er så god til det der 100 meter sprint. Der, det er jo bare, hver gang han skal ind i stuen, så er det bare afsted. Gået endnu. Da jeg snakkede med min mor, man, hun fik det jo til at lyde, som om jeg var, altså, aldrig har stået i køkken før. Det har du heller ikke. Nej, heller ikke rigtigt. Det er godt, du åbner vinduet. Ellers begynder at brændalarmen. Den begynder sådan her. Men jeg ved ikke, hvor hun er. Jeg tror, hun har ryggen herfra, nemlig. Nu. Hun har brugt brændalarmen, men hun tænkte, det går galt med. Ja. Den sværeste form i det, hele det gjorde det jo. Processen, det er timing. Lad os sige en hovedret. Der ved jeg, at kartoflerne de bliver kolde. Jeg er jo indavn, jeg har ikke skruet op for lortet. For helvede, hvor jeg dum, mand. Så det skulle derfor, der ikke er noget plus på. Sådan der nu. Begynder den at lege. Og så ved han gennemsteger kødet. Ja. Oi. Den er bare sort nu, den, ikke? Ej, det lugter brændt. Ej, ej. Hvad? Jeg har ikke nogen andre boller. Okay, den er heroppe. Han har jo ikke nogen sådan tidsfornemmelse for noget som helst. Grøntsagerne, de er så tørre, de sidder fast i halsen. Jeg ser det her, om jeg har salatblad. Ej, det er jo fucking ligegyldigt. Fuck salat. Det spilder kalorier at spise salat. Masser af banæs. Det gør jeg lige på min. Ja, okay. Fuck, ja, hvad er sin banæsburger, der går det andet, hvis der også er fritter i og sådan noget. Det behøver sgu ikke være salat. Fuck, mand. Du må ikke sige det. Nej, du må ikke sige okay, han må faktisk ikke hjælpe. Du siger ikke noget. Ej, nej. Så gå da bare med noget oksekød i stedet, for så skal det sgu ikke gå helt galt. Ekstra smør, så. Det skal være banæs i dag. Så de kan se den. Ej, hvor er den bare grim. Er det ikke det? Så er der mad. Jeg ej, hvor skal den roastes. Til hovedret.
har vi en steak bearnaise burger. Ikke på noget, det ser fucking jævligt. Det er altså oksemørbrad, to gange bearnaise-lag, frityrestik pomfritter. Det tog lige lidt længere tid, jeg regnede med. Jeg beklager mange gange. Jeg er jo indavn, jeg har ikke hovedet op. Måske, ja, måske skulle lige tage den. Dreng, den hedder Louise, og det er sådan en chardonnay. Jeg føler også lidt, lige så gode vi er til okay. at svine hinanden til. Lige så gode skal man faktisk også være til at rose, når der er en, der ja. Lader noget godt. Og det ser faktisk pissegodt ud. Peter, jeg mener det. Har du lavet bearnaise? Ja. Vi har sovet mere. Nå ja, okay, selvfølgelig. De kigger på bearnaisen og tror, han har lavet den selv. Så langt havde jeg ikke tænkt. På min mormors grav. Hun er død. Okay, okay, kom med den. På min mormors grav. Fucking løgner. Den er godt fanget. Jeg er rigtig mere bearnaise. Men de her pomfritter så, hvad siger han med dem? Altså, de er fra tyrestik. Det er kraftigt ikke fra tyrestik. De har været i oven i 20 minutter. Altså, de er satme ikke fra tyrestik. Jeg troede fandme lige, han havde lavet hjemmelavet bearnaise. Ah. Altså, det er jo ikke pludselig at lyve over for gæsterne. Og så sådan, der spiller på min fucking, altså. Det går godt, det her. Vi får en unge samtidig, og så skal vi stå og lave mad samtidig. Kraftigt, men ikke have børn. Okay, sorry. Det tror jeg også er fornuftigt. Jeg skal. Hey, hvad er det her? Hvad er det? Nej, ja, men når man kan se det på kamera, så er det godt. Jeg vil faktisk sige, at det kunne stå så bedre ud, end jeg forventede anvendt. Jeg har hård mad. Mad. Hård mad. Hård mad. Og hvem lige kød, det er... Ah. Det er tykligt. Er det en scene? Ej. Det er ikke hård. Så langt hård har jeg ikke engang, mand. Det gør mig lidt ubetrygt. Ja. Madsen er ved at dø derovre. Hold da op. Hoster, mand. Altså, det giver vel ikke bonuspoint at slå gæsterne ihjel, går jeg ud fra. Ikke spise mere, dreng, det er farligt. Hvor brændte du, mand? Hvad er det, du serverer, bro? Bare ned i halsen på dem. Det er senere med sene på. Altså, mørbræt, der er der ikke sener i hjertet. Spiser bare bøffen. Var det ikke mørbræt? Nej. Nå, ribeye. Det er heller ikke nemt. Det er heller ikke nemt. Jeg kan ikke spise det. Ribeye i en burger virker også bare spild af ribeye. Jamen, jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Fed svin. Nej. Selvfølgelig er han ikke færdig. Han skal bruge halvanden måned på at tygge den. Okay. Hvor du bare senere lavede. Lad være. Nej, kameramand. Du skal jeg senere. Kameramand. Og han spiser det. Kameramand er ved at brække sig. Bro, jeg er aldrig ikke glad for, at du har lidt lavere mad. Men hvordan kan han sige det så godt ud, tror jeg? Han er jo blind. Hvor er han charmerende. Jeg glæder mig til at mutere og rate. Jeg glæder mig til hans underholdning. Den kommer til at være høj. Hold da op. Du trækker ned. Hvor er mit tøj med fedtede fingre? Shit, man. Jeg tror, at Johnny kommer til at føle sig så gammel, når han sidder og reagerer på den her video. Han sidder og tænker, hvad er det dog for en ungdom? Det var instant det nye tre fucking pointe, der er svaret om mit liv, man. Jeg svarer det nye tre pointe med det samme, det mener jeg. No cap. Men han har jo ikke engang tre point. Han ved, hvor meget jeg godt kan lide mit tøj. Det der var grænsen. Han kan godt have spyttet mig i hovedet, mand. Han er så content, Mads. Det er fucking klamt. Det er det! Det var jo dissideret. Der er ikke noget salt eller noget syrt. Der er ikke noget salat. Ej, det er jo fucking ligegyldigt. Skal jeg? Ej, jeg vil lige sige salat i dag. Men ribeye, det havde været mærkeligt. Og bolden. Den bøf, den gik helt op for well done, helt op til congratulations. Så færdig var den. Det var altså, den var røvende fra hinanden. Jeg kan altså ikke lige med 7 minutter tilbage. 6 minutter. Nej, jeg tror ikke, det kommer underholdning. Så hvis manden ikke kan finde ud af at varme en bolle, stege en bøf og tage noget færdiglavet sovs og putte det i mikroen, så er det altså nemt lige med det her. Og jeg havde ikke fundet ud af åbent vin, det skulle jeg gøre. Nej. Og det syge er så den der bearnaise der. Den der bearnaise smager jo ellers godt. Lad dem kende hans snak med det til, at der har været. Underholdning. Jamen, og det ser den, har han jo købt. Vild, så enten så er det noget, at flyve i en anden helikopter, eller så er det noget, nej, er der underholdning? Ingen effort har lagt i det. Men helt ærligt, så tror jeg ikke, han har planlagt en skid. Jeg tænker sådan der, nu laver vi en quiz eller et eller andet kort. Det bliver allerede fucking, det ved jeg ikke, Kahoot eller sådan noget lort. Altså, det er godt bud. Ja, det er helt vildt. Altså, jeg får det helt dårligt, at jeg skulle sige, hvad de skal lave. Nu er vi nået til underholdningen, fordi at desserten skal lige... Men sælge op, hvis det er Johannes. I skal! Han har været inde på et dårligt light. Er det der snørbånd, du skal... Åh, ja, det er det ikke det. Nej, jeg skal jo bruge, at jeg har det her, faktisk. For det er jo små ord, jeg har, for at sælge. Vi har en lager i munden. Og hvad skal man så? Kan du ikke bare tage den i munden, hold kæft? Okay. Nej. Det lugter ikke af topkarakter, i hvert fald. Jeg kender ikke lejen. Du skal gøre den her. Ja, jeg skal gøre den her. Og du må ikke tabe. Taber man den, så... Det kan faktisk kun gå op ad bakke. Og det siger jeg, men jeg for...
Jeg ved ikke, jeg skal forvente Dingo. Mads bliver sgu da ikke meget bedre. Det er du sammen, mand. Idiot, mand. Op for oven. 3, 2, 1, nu. Ja, op. Okay. Dingo, Dingo, godt vinde. Ja, ja, det er easy dub. Eller hvad? Drøjer indhenter. Hold. Drøjer vinder sgu. Det er et godt comeback. Ej, Choker Dingo. Imponerende, imponerende. Jonas Drøjer, mine damer og herrer. Det er ham den fede, der vinder, når han er flæk. Hvorfor er det, de... Nu zoomer de bare instant ind på ham. Nu vil jeg så komme til dessert. Men altså, er i det selskab, der bliver du svind til. Det er en kage til dessert, hvor han har fået hjælp til bunden. Trav allerede ned, og man skal have hjælp. Og hjælp til bunden? Helt selv. Det er en hjemmelavet, a.k.a. købt Otello-lavkage. Men nu bilder jeg dem ind, og jeg sværger på alt, hvad de siger. Jeg sværger på min dit og dat, så sværger jeg på det. Fordi at de skal altså tro, at den her, den er så lavet af mig. Fuck. Sig det, hvad der er inde i, så er det mere spillet. Okay, kom. Hvad er der inde i? Ja, det finder lige ud af. Ja, det er faktisk en god idé. Jeg vil jo faktisk bare sige, at han skulle bare fuck den lille smule op med vilje, så det er mere lignende, det var ham, der lavede den. Jeg kan ikke huske det, fuck det, jeg finder på noget. Så er der dessert. Made. Han, kommer han til at svæve på døde mennesker nu? Det er måske bunden af noget. Det er en Otello-lavkage, der er købt. Men som jeg ikke købt. Hvor meget kostede den der inde i Føtex? Den er ikke købt. Spørg Johannes. Bare spørg ham. Det er, jeg tror på ham. Her, det er altså en Otello-lavkage. Ja. Vanille. Otello. Det får du at vide her. Der er flødeskum, marcipan, chokolade på toppen. Glasur er simpelthen for pænt lagt til, at du kan ikke bare spise os folk. Nej, vi vil vide, hvad vi får. Ja. Og der er ikke nogen, der tror på ham. Det er hvad? Tak, Peter. nu kommer vi til det endegyldige spørgsmål. På min mormors grav, har du selv lavet den. Hvad er det, du nå, lad os smage. Åh, det gjorde han ikke. Okay. Ja, den er ikke okay. Selvfølgelig smager den godt, jo. Har værtskabet ikke været fint? Ja, man ved bare, drøj her. Her drøjer jeg mere sammen bag det fede dyr. Nej, jeg kan ikke vide det der. Ja, det værste. Okay, nu spørger jeg. Ja, hvis det er sådan, de er i deres vennegruppe, så bare smid drøjer ud og sæt mig ind. Jeg skal sgu nok spise resterne. Vi har været nødt imod. Men mindre Peter har lavet det, så skal jeg nok ikke. Jeg har også tænkt over det, men I glemmer ikke, det er det ikke. Tak. Fuck sig. Det er rent problemerne, det her. Ja, ja, tak for alt. Hvor bor krabberne? Nej. Ja. Der er noget, du ryger i håret. Hvis du rammer min hvide bukser, så har jeg knippet dig på. Skal du ikke sige eller noget? Tak for internet. Prøv fuck jer. Så kunne vi altså i mål her hjemme ved okay. Korske. Jeg skal læse, hvad er det, man giver point for? Er det underholdning? Eller er det værtskab og mad? Det var altså noget af en oplevelse. Værtskab, skal vi starte med det? Ja, så værtskab. Han er jo lort. Han sviner dem til, at de tørster. Der er underholdningen, jeg lort. Det er jo en toer, Max. Den kære Peter, jeg elsker jo Peter. Når det så er sagt, Peter Skovske, så må jeg så sige, det var ikke godt. Det var simpelthen ikke godt. Der var ikke rigtig noget i glassene de første halvandet to timer. Vi skulle nærmest selv stå og vinde glassene og lege lidt med glassene, før der skete noget. Der var heller ikke nogen snacks. Vi havde aldrig heller mad før. Og heller ikke snacks. Så kunne han ikke også samtidig sørge for, at vi havde noget i glassene og sådan noget. Går næsten en time, før vi bare får vi er nede nærmest på netter. Jeg går med to. Mig til at åbne vin. Han sidder og tør sin fucking klamme finger i min trøje. Men han er sgu griner, så alt i alt synes jeg, værtskabet får 4. Han får en 4. Ej, det er højt sat. Ja, okay. Jeg gider det, Peter. Jeg kan give Peter den 2 der. Okay, vi er enige. Det kan jeg sgu ikke. Jeg føler, jeg har været der. Der har Peter været god. Okay, de får en kategori, der hedder underholdning. Det tog cirka 45 sekunder. Det er en 3'er. Men børneleje er også gode til voksne nogle gange. Det er nok det mest uopfindsomme, jeg nogensinde har oplevet i mit liv. Det var fint nok, fordi de griner. Men det er fedt, fordi så sætter de også bare pres på sig selv. Altså, hvad fanden kan han finde på? Og gå op her, og det kan man prøve at snyde og så videre, men... Og jeg ved ikke, hvor kreativt det var, men det var sgu meget grinerende. Det er altid sjovt at lave nogle forskellige udfordringer. Han giver ham jo 8, mand. Der har han været god at tænke, okay, hvordan inkorporerer jeg gæsterne? Ja. Hvordan får jeg dem til at føle sig underholdt? Der får det her nok en 3'er. Ja. Jeg synes faktisk, at Peter får en god femmer. Det er en middel. Det var ikke dårligt, men det var heller ikke godt. Giver ham 6. Okay. Nu skal vi altså rate. Ja, det er en etter. Det er en etter. Jeg skal ikke høre for andet. Og køb instant. Nej. Selv også banæsen. Jeg tænkte desserten. Den burger. Der er børn i Afrika, der ikke vil spise den. Jeg kan ikke engang huske forretten. Jo, det var ikke godt. Det så ikke for altså sådan vildt slemt ud, men kendt et publikum her, sige, for meget tomat. Men det var sensationelt ringe. Det er jo en etter. Altså, det er midt i en katastrofe, det fik serveret. Det var en blandet oplevelse. Der var faktisk noget, der var okay, og der var noget, der var fuldstændig elendigt. Ikke til forret. Forretten var god. Okay, det var en god tomat. Det er jo svært at vide, når jeg ikke har fået det, men du, selv basilikum på... Jamen, han er gjort max 2. Olie på. Men de giver nok mere. Det var måske
dagens bedste ret. Jeg er faktisk rigtig overrasket over forretten. Den var godt tilberedt. Kom til hovedretten. Det er en anden sag. Altså, jeg har dog knap så godt. Line. Altså, han serverer en burger, men hvor det ikke er hakkebøf. Altså, det er en steak, der er gennemstegt. Der er to faktisk, ja, ting, den er ødelagt. Det er faktisk noget, men jo mere jeg spiser, jo mere finder jeg faktisk, hvor klamt det egentlig var. Jeg startede med at vise kameraet, det var godt stegt, men det var den ikke. Det var sejt, og det var der, der var hår i. Og det var fedt. Det er det, jeg synes, det første ting. Det ser okay ud. Der var så sort indeni, men opvarmet sovs, der ikke engang var varm, og bollen. Jeg ved ikke, hvad han havde gjort ved bollen. Du kunne skille den fra hinanden. Han sagde fra tyrestegt pomfritter. Det var det mest lattende pomfritter, uanset. Ja. Og 3 liter bernæssovs per burger. En fed bøf, sådan jeg sidder tilbage med en følelse nu, hvor jeg både sulten, men jeg har også lyst til at brække mig. Det er en max 2. Kagen havde selv lavet den, så jeg tænkte, wow, det er imponerende, men det har han så ikke, den har han købt. Men jeg kan altså kun give Peter 3 point. Okay, stadig højt. 4 ud af 10. 4? Anretningen for at få maden, hvad alt der har med mad at gøre, 2 ud af 10. Tak. Og her til sidst, så vil jeg sige, husk nu og subscribe til kanalen, ja, så du ikke misser den næste episode, hvor Jonas drøjer bjørnen over dem alle, der laver mad hver evig eneste dag, han skal konkurrere for os. Han vinder jo. Straight up drøjer vinder. Der skal ikke være nogen tvivl. Underholdningen, den kan måske være med. Han kommer til at vinde. Der er no chance, han ikke kommer til at vinde. Så det var Dingo's video. Det var til middag hos. Jeg ser frem til invite i sæson 2.